Han scorede sit 13 mål. Måske mere på vej. Fristende måske til at få afslået. Det er altså 2 gode detaljer, der bliver lavet her. Kom dog for helvede! Kom dog, drenge! James Morrison. Fin afslutning på første halvleg fra hjemmeholdets side. Her fløjter han af på de første 45 minutter. Lige Mason 1-1 står det på The Hawthorne. 0-1 sat ind af Luke Moore. Og så udligningen her. Velkommen tilbage. Vi har set en fin første halvleg fra Hawthorne, hvor stillingen her ved pausen er 1-1. Og ja, en fin første halvleg morgen. Ja, det er der. Det er sådan spillet med lidt løs rundt, kan man sige. Der er ikke... Men det er jeg synes ikke, Swansea i starten af kampen, og den gennemstår og kommer til at fra det. Jeg synes, det er et fremragende mål med ryggen til mål. I retning af 1-1. Eller 2-2 måske. Jeg synes, de er meget jævne.